Hvorfor hedder I egentlig The Mind of 99? Det er et verdensklasse spørgsmål. Det er fordi, at Niels engang hørte en sang med et britisk band, der hed KLF, hvor forsangeren rapper. Det er et nummer, der hedder Justified and Ancient. I kan finde det på Spotify. Ja. Der er sådan en rapper, der inde i midten synger Make mine 99, make mine 99. Det han rapper om, det er en flødeis, som bliver solgt for 99 cents i England. Det hedder en 99'er. Men Niels hørte forkert, så han troede, at de sang Minds of 99, Minds of 99, og så sagde han, det lyder fedt, det tager vi som bandnavn. Så fandt han ud af et år efter, at det var flødeis, det hele handlede om, at han havde hørt forkert. Så. Men det er det, der er historien. Hvem er I inspireret af? Ja. Vi er jo inspireret af alt muligt, men de første plader var i særdeleshed inspireret af sådan noget New Order, Joy Division, sådan post-punk fra 80'erne. Og så kommer vi jo fra sådan, altså vores samlingspunkt er nok sådan Britpop. Vi var over at se Oasis sidste år på Wembley, som er sådan et stort britisk orkester, ikke? Fra 90'erne. Den næste plade er meget inspireret af det, vil jeg sige. Ja. Altså den nye? Ja. Det synes jeg godt, man kan sige. Ja. Hvordan finder I på teksterne? Jamen, det er lidt forskelligt faktisk. Altså, det er jo Niels, der skriver langt størstedelen af teksterne. Ja. Altså, de sange, jeg selv har været med til at skrive, er jo tit sådan nogle personlige ting. Som Fluer for eksempel, den skrev jeg til en af mig og din fars kammerater, som desværre begik selvmord for en del år siden efterhånden. Der havde jeg skrevet nogle vers, og så skrev Niels omkvædet. Så det er lidt forskelligt, fordi der handlede det jo virkelig om noget meget konkret. Så alle skuffer over tid, da jeg startede på at skrive den, det handlede om, at jeg lige havde mødt min kommende kone, min kæreste. Og jeg synes, det var så sjovt, at hun altid smilede, når hun sover. Og så skrev jeg det første vers til den, og så det var igen en ret sjov proces, fordi så skrev Niels et helt andet omkvæd, der handlede om noget helt andet. Og så på en eller anden måde, så formede sangen sig som sådan noget med, kender du, hvis man møder hvis man har fået en ny ven eller et eller andet, og man helst ikke vil, man er bange for at skuffe dem, om de synes, man er sej nok, eller man er griner nok, og sådan noget, ikke? Og så handler sangen jo om, at vi skuffer alle sammen en gang imellem. Ja. Før eller senere, så skuffer man, så man kan lige så godt bare lade være og stresse over det. Ja. Hvad er din absolut yndlingssang af dem, I har lavet? Wow. Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke, jeg kan svare på. Du må godt vælge flere. Ved du hvad, det er lidt ligesom det, vi har svaret på det her før. Hvis jeg spørger dig, hvordan lugter der hjemme hos dig, kan du så forklare det? Nej. Det er kun andre, der kan forklare, hvordan der lugter hjemme hos en. Og det er svært at svare på det der, fordi på en eller anden måde, så er de jo alle sammen ens børn. Så det er lidt som at bede en om at vælge, hvem af dine børn kan du bedst lide. Der er nogle af dem, der er sjovere at spille, og der er også nogle af dem, som jeg nogle gange bliver mere følelsesmæssigt berørt af at spille end andre. Men jeg tror sgu ikke, jeg vil vælge mellem dem. Det vil jeg lade stå hen i det uvis. Jeg synes, det er et rigtig godt spørgsmål. Ja. Men jeg tror ikke, jeg vil svare på det. Godt sagt. De er altså gode. Det er godt. Tak. Det tager jeg. De er ikke alle sammen gode. Der er også nogle lortesang imellem, det vil jeg sige. Ja. Er det meget vigtigt for jer, at der er et budskab i sangene? Hvad for noget? At der er et budskab i jeres sange? Hvad startede spørgsmålet med? Om det var vigtigt, eller om der er et budskab? Om det er vigtigt for jer? Nej. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg synes, jo, altså det er det jo. Det er jo på en eller anden måde, så
så budskabet opstår jo oftest i mødet med den, der lytter. Så hvis jeg spørger dig, hvad en sang handler om, og jeg så spørger Milo bagefter, så er det ikke sikkert, at de svarer det samme. Så på den måde, så er budskabet jo aldrig sådan. Det er jo ikke noget, man kan sætte sig ned og sige, det vi gerne vil fortælle er. Sangen er abstrakt, ikke? De er sådan, det er jo ikke ligesom at sige, den her sko er hvid. Man siger gerne nogle forskellige ting i en sang, hvor man prøver at lave nogle billeder, som kan betyde alt muligt. Hvad betyder under din sne, for eksempel? Det kan jeg ikke svare på. Nej, det kan jeg heller ikke. Det må du skulle spørge Niels om. At du ligger under sneen. Ja, ikke? Ja, det betyder, det gør det nemlig, men det er også det har måske også en overført betydning, at det betyder noget mere end det, ikke? Og det er jo der, hvor at det er rigtig fedt at lave sange, fordi at jeg møder sgu tit mennesker, hvor jeg tænker, de forstår helt sikkert den her sang anderledes end jeg gør. Det kan man se på dem, når de står til koncerterne. Enten står de og tuder over noget, de burde grine af, eller også så griner de af noget, de burde tude over. Sådan kan jeg i hvert fald godt have det. Så jeg vil ikke sige, at det er vigtigt, at en sang har et budskab. Det er vigtigt, at den betyder noget for den, der har skrevet den. Ellers så kan man ikke forvente, at det rejser til den næste, og at folk ligesom kan spejle sig i det, tror jeg. Hvad er det bedste, du har oplevet med Minds of 99? I kan godt lide at sætte mig i sådan nogle situationer, hvor jeg skal vælge mellem alle de fede ting. Det kan vi godt. Ja. Jeg spørger bare. Ja, det forstår jeg også godt. Jamen, det var en rigtig, rigtig stor oplevelse at spille den første af de 3 koncerter i Parken, fordi det var der, hvor jeg kom tilbage efter min tinnitusskade. Og da det lykkedes, der var jeg så lettet, og jeg var så glad, og jeg var så taknemmelig over, at det gik godt. Det var, det tror jeg, den weekend der med de 3 koncerter er sgu nok det største. Men vi har efterhånden lavet så mange ting. Jeg kan sgu snart ikke huske det efterhånden. Der er sket så mange forskellige ting. Det er også fedt at være i studie. Nogle gange, vi tager jo altid væk, når vi har været, indtil vi købte det her sted, så har vi jo altid taget i sommerhuse og sådan noget, når vi lavede musik. Det har også været rigtig sjovt. Ja. Så skal jeg lige finde næste spørgsmål. Hvad er det sjoveste, du har oplevet sammen med mig? Hvad var det andet spørgsmål? Hvad det fedeste var? Hvad er det bedste? Det bedste? Okay. Jamen, det er nok... det er de der sommerhusture, når vi laver musikken. Det er sjovt. Der sker der alle mulige sindssyge ting, som jeg ikke kan fortælle om her. Men hvad hedder det... Jo, og så var vi også i Berlin på hvordan fanden var det? Det var Asger og Niels, og så Mikkel. Vi har jo haft et bandmedlem mere engang, det ved jeg ikke, om I ved. Juxes storebror var med i Minds de første 2 år, til at lave de 2 første plader også. De fyldte 40 for 2 år siden, og så var vi i Berlin. Og vi havde haft alle mulige planer om, at vi skulle alle mulige ting. Vi skulle ud og høre alle mulige koncerter og sådan noget. Vi endte med kun at køre på el-løbehjul hele weekenden. Vi kørte derned, og så vi var i en bus dernede. Vi brugte vores koncertbus. Og det eneste, vi lavede, det var at spille Diablo. Ved I, hvad det er? Ja. Så inde i bussen spillede vi Diablo, og når vi ikke var der, så gik vi ud og kørte på el-løbehjul. Det var... Jeg ved godt, det virker åndssvagt, men det var en fed weekend. Det var en fed weekend. Ja. Har du nogle andre hobbies end at lave musik? Du må ikke svært spille trommer. Altså, nu er det jo ikke en hobby at spille musik. Nej, det er det jo stadigvæk. Det er jo i hvert fald noget, jeg gør, fordi jeg synes, det er sjovt. Nej, det har jeg. Jeg spillet meget fodbold før i tiden. Det kan jeg ikke længere. Nej, jeg har faktisk ikke nogen hobbyer, men det er også fordi, jeg har små børn. Jeg har sgu ikke tid til at have nogle hobbyer lige nu. Hvis du kunne passe mine børn, så ville jeg finde på en hobby. Det vil jeg gerne. Det vil jeg gerne. Hvor gammel er I? Jeg er 10. Det kan vi sgu sikkert godt finde ud af. Nej, det kan godt være, det er lige tidligt. Måske om et år eller 2, så ringer jeg til Dennis. Så kontakt os. Ja. Det vil vi gerne. Så får en fed løn. Ja. Og alt muligt. Ja. Så finder jeg en hobby og får mit liv tilbage. Ja. Alt for dig. Ja, det er godt. Tak, Milo. I lige måde. Hvad? Er der flere spørgsmål? Nej, det var det. Er det rigtigt? Jeg har ikke flere spørgsmål. Allerede? Ja.
Sådan er det. Det var rigtig sjovt, dreng. Ja, lige måde. Tak fordi I ville komme og se. En eller anden dag, så må I komme forbi studiet og se, når det hele er færdigt, og det står her, så giver jeg en sodavand. Tak fordi du måtte komme. Selvfølgelig.